Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Ja, goddag. Jeg sidder sammen med en her, og hvad hedder du? Jeg hedder Kristian Jensen. Og du er økonomiministeren, har jeg forstået. Ja, finansminister, eller, men det er... Finans, ja. Ja, det er stort set det samme. Ja, okay. Hvad synes du om frivillighed og medborgerskab? Jeg tror, det er meget vigtigt, at vi har frivilligt at lave et stykke arbejde i Danmark, fordi rigtig mange ting i vores foreningsliv, i vores sociale arbejde, i hele det humanitære arbejde, det drives af frivillige i dag. Og vi kan ikke gøre det samme. Det, at frivillige er med til at lave noget, kan ikke erstattes, at man ansætter folk til at gøre det. Og det er ikke et spørgsmål omkring kroner og øre. Det er mere et spørgsmål om, at frivillige har et andet engagement i det, de laver, end hvis man har ansat folk til at gøre det. Så jeg synes, det er meget vigtigt at være frivillige. Har I en handicappolitik i jeres parti? Ja, det har vi. Vi har både en handicappolitik, vi har også en frivillighedspolitik, altså hvordan vi skal gøre det nemmere at være frivillig i Danmark. Ja. Hvad laver du, når du har fri? Jamen, så er jeg faktisk selv meget aktiv i sportsverdenen. Enten med gymnastik, som jeg har dyrket i mange år, eller også med løb og cykling. Jeg kan godt lide at komme ud i naturen, og det gør man både når man løber og når man cykler. Så kommer man ud og ser, hvordan årstiderne skifter, og om dyrene er fremme, om solen skinner, om man værker vinden. Det synes jeg giver mig energi til at komme hjem, når jeg skal arbejde igen. Mange tak for det. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.